Godmorgen, venner. Jeg skal virkelig lige have mig en kop kaffe, så jeg er lige ved at koge noget vand til det. Vi holdt barnedåb her i weekenden, og det er altså derfor, at alle de her blomster står derovre, som I måske godt kan genkende, hvis I har set vloggen fra barnedåben. Jeg føler stadigvæk, at jeg er helt træt efter det, men vi havde seriøst bare verdens bedste dag. Det var så hyggeligt og så godt, så vi er meget, meget glade og tilfredse med dagen. Det føltes godt nok, som om jeg havde tømmermænd hele dagen i går nærmest, selvom jeg ikke har drukket overhovedet. Og jeg ved ikke, om det er sådan lidt andendags ramt her også. Vi har i hvert fald sådan en god barselsdag herhjemme, Elina og jeg. Og så er der også alle dåbsgaverne, som jeg også tænker, I skal se. Vi viste i hvert fald alle Almas gaver, og nu har vi sådan legnet det hele op herover. Det er i hvert fald mega smart, hvis man mangler nogle gaveønsker, så kan man få lidt inspiration. Så det tænker jeg lige, at jeg viser her senere. Men først, så står den altså på en kop kaffe, og jeg tror, jeg vil lave mig en iskaffe. Kan I høre det her? Der er ikke super meget mælk. Ej, det er lidt træls, fordi så kan jeg jo ikke lave mig en iskaffe. Ej, det kunne jeg virkelig godt lide drikke. Nå, jeg skal i hvert fald have mig et lille ingefærshot her. Og noget vand. Så laver jeg bare en almindelig kop kaffe, og så kan jeg bare putte en lille shot mælk i. Det er også fint. Jeg kan lige høre Caro, om I kunne købe noget mælk med, fordi hun kommer nemlig herinde så forfærdelig længe. Og så skal der redigeres vlog fra barnedåben, der har jo filmet, som I jo nok har set, tænker jeg. Og hvis ikke, så filmede jeg altså både alle forberedelser sådan dagen før, og så er der også lidt klip og sådan fra selve dagen. Jeg er dog i tvivl om sådan, hvor meget det er blevet til. Men jeg tænker i hvert fald, at uanset hvad, er det blevet en hyggelig video. Ej. Jeg tror, det er sur mælk, jeg lige har puttet i her. Ej, hvor nederen. Så prøver vi det bare lige igen. Hvis I lige kan høre nogle lyde i baggrunden, så det er altså Elina, der er ved at falde i søvn. Det er præcis ligesom Alma snakker lige til det absolut sidste. Jeg ved ikke, hvad det er, men sådan kæmper i hvert fald for at holde sig vågen og snakker virkelig meget. Og så lige pludselig, så stopper det bare, og så sover de. Det er super mærkeligt, men også ret cute. Og nu har jeg mig altså en kop kaffe. Det bliver så bare en ganske almindelig sort kop kaffe i dag. Det kan nu også noget. Gud, jeg skal lige have mit ingefærshot også jo. Det er ikke sådan særlig stærkt det her, fordi det er sådan noget ingefær og æble faktisk. Men det er sådan meget friskt og rart lige at tage her om morgenen, synes jeg. Hej. Hej. Så er Caro ankommet til matriklen. Nu går hun i gang med at redigere, og der er simpelthen noget med kvaliteten, så det er jeg lidt sur over. Jeg ved seriøst ikke, hvad der sker. Jeg føler, jeg kunne have nyt kamera for, at det skal være perfekt og godt og god kvalitet, og så dritter det. Det er seriøst typisk mig. Men jeg vil simpelthen have lavet mig noget morgenmad, for jeg har ikke spist nu, og jeg er så sulten, så jeg skal virkelig have noget mad. Jeg har lige besluttet mig for, at jeg vil lave nogle bananpandekager. Jeg har nemlig stadigvæk ikke spist morgenmad, og jeg er mega sulten, men hver gang jeg kigger ind i køleskabet, er der ikke lige noget, som jeg har lyst til. Så nu kom jeg i tanke om, at jeg kunne lave nogle bananpandekager, og det kan jeg i hvert fald godt spise. Jeg har også lige nogle bananer her, der virkelig skal bruges. Det vil være, at jeg skal lave så mange, så der også er til Alma her i eftermiddag. Og Elina, hun ligger altså og sover stadig. Hun tager sig lige sådan en god formiddagslur her. Så indtil videre har jeg i hvert fald sådan fin nok tid til lige at kunne lave dem her. Og så tror jeg seriøst bare, at det her, det skal være sådan en rigtig slap i dag i hyggetøjet. Jeg har i hvert fald ikke skiftet ud af det her tøj nu. Det har jeg faktisk heller ikke lyst til at gøre. Tror jeg simpelthen, jeg vil lægge mig over på sofaen og se lidt Love is Blind. Lige prøve at lade op og sådan lidt, og så tænker jeg heller ikke, der går altså så lang tid igen, før Elina nok vågner. Jeg håber i hvert fald, det passer med, at jeg lige kan lave de her bananpandekager, og så kan vi lægge os over på sofaen og amme, og hun kan tage en lur på mig og sådan noget. Føler lige, det er det, vi har brug for i dag i hvert fald. Så er der simpelthen serveret her, venner. Altså, hvis det her ikke ser lækkert ud, så ved jeg snart ikke hvad. Bananpandekære med vaniljeskyr, jordbær og lidt hakket mørk chokolade på toppen. Og så troede jeg faktisk lige, at Elina var meget tæt på vågen, fordi hun lå og gav lyd fra sig. Men hun siger altså virkelig mange ting i sin søvn. Så hun sover stadigvæk. Og det vil jeg bare lige udnytte til at få spist min mad med begge mine hænder. Uden et barn, der ligger på mig. Og så bare lige få slappet godt af. For jeg kan virkelig mærke den her træthed, den
har bare ramt mig. Så det er bare med at få ladet op, så jeg har energi også til, når Alma hun kommer hjem. Der er simpelthen ikke noget værre, end at man er totalt smadret, når hun så kommer hjem. Så det vil jeg selvfølgelig gerne være sådan klar på, hvis det giver mening. Så nu sætter jeg mig simpelthen lige og tager det stille og roligt. Klokken den er blevet 10:30, så det vil så også betyde at få noget at spise. Jeg er lige gået her udenfor for at lægge lidt tøj i solen. Det er nemlig et ret smart trick, hvis nu at det går igennem blæen, så kan solen simpelthen sådan afblege den her gule farve, tror jeg det er. Og jeg har simpelthen også lige fået noget på mit sæt i går aftes. Så nu kan det altså ligge derude i solen her de næste par timer forhåbentlig. Og så er pletterne væk, håber jeg virkelig på. Så det har jeg lige fået ordnet, og så er Elina vågnet, så jeg har lige skiftet hendes blæ, og så skulle jeg lige gøre det der. Og nu vil jeg altså sætte mig over og give hende en lille ammetår. Nå venner, jeg tror simpelthen det er på tide, at I lige får lov til at se de her dåbsgaver. Fordi nu står de jo her ud over hele vores spisebord, og jeg tænker egentlig sådan, jeg vil prøve at pakke nogle af tingene lidt ud og lægge på plads og sådan, så vi kan komme til at sidde her og spise aftensmad senere. Så min plan er egentlig bare at vise jer det frem på den her måde, så gennemgår jeg sådan tingene lidt for lidt. Jeg tænker, at vi kan starte hernede i hjørnet. Der har hun simpelthen fået det fineste lille guldarmbånd her med et Dagmar-kors på. Og så er der altså to låsemuligheder på her, så man både kan bruge det til et mindre håndled og til når man bliver lidt ældre. Så det er altså mega fint det her, og det var fra Amanda og hendes familie. Derudover så har vi altså også fået lidt forskellige sager fra det her mærke, der hedder Little Dutch, som jeg synes er så pænt. Så der er altså både de her byggeklodser, så er der denne her regnbueagtige ting, som man ligesom også sådan kan bygge op-agtigt. Og så fik vi altså også dem her, sådan nogle stableklodser. Og alt fra det her Little Dutch, det er seriøst bare pænt. Så der er sådan lidt forskelligt der, og så noget mega, mega cute. Det var altså denne her taske. Den er inden for det, der hedder Rofa Design, og så kan man altså få skrevet navn på. Og Alma, hun fik også sådan en taske her, bare med en kanin, hvor der selvfølgelig står Alma. Så vi ønskede os altså også en til Elina, og det er altså den her lyserød mega fine en. Derudover har vi også fået den her elefantbruser. Jeg tænker, den er ret smart til vores lille badekar, og sådan til måske at vaske hår med. Det her kan Alma nogle gange godt sådan synes ikke er så fedt. Så jeg tror, at den her, den måske kan gøre det. Vi tester i hvert fald, og jeg har egentlig overvejet og købe den i lang tid. Vi har også fået et lille gavekort til børnetorvet. Det kan man jo altid bruge. Så har vi fået et kort, hvor Kau har tegnet det her tæppe, som hun er ved at strikke, hvor der kommer til at være et lille e på. Mega, mega cute. Men hun kunne altså ikke nå at blive færdig med det, fordi det tog lidt længere tid, end hun havde beregnet. Herovre bagved, der står der altså også det helt klassiske flag her fra Georg Jensen. Og så har vi fået et lille kort med og nogle ekstra penge med til, så vi kan få det indgraveret. Alma, hun fik også det her, så det skal vi seriøst også lige have indgraveret, for det har vi ikke fået endnu. Så jeg tænker, at nu får jeg begge to indgraveret på samme tid med hver deres navn og fødselsdato, dåbsdato og sådan noget, tror jeg. Vi fik også den her. Det her, det er lige en, vi har i forvejen. Men sådan et lille telt her, det var faktisk en gave til Alma. Hun har nemlig også været så mega heldig at få nogle gaver. Men jeg synes, det er mega cute, sådan et telt her med sådan en lille isbod og et åbent vindue. Hvis vi så rykker lidt hernede af, så har vi altså også fået det her bestik. Jeg fandt simpelthen ud af, at man kunne få børnebestik i guld. Og det synes jeg altså bare var mega, mega fint. Så det har vi selvfølgelig ønsket os, og så er der sådan nogle små søde dyr på. Det næste, vi har liggende her, det er en gave fra Simons kammerater, som altså også var med til festen. Og de har været så mega kreative at give et gavekort til Nordnet. Vi havde nemlig sat ønsker på til enten børneopsparing eller til aktier. Og så har de altså lavet sådan et mega fint kort og kommet med forslag til deres anbefalinger til, hvilke indeksfonde vi ligesom skal købe aktierne i. Så det er altså også en mega, mega fin og kreativ gave, synes jeg. Og noget, der sådan ligesom kan gavne mange år fremadrettet. Det næste, vi rykker over til her, det er en lille bog. Det kan man jo altid bruge. Og så har vi simpelthen fået de her sanse tørklæder, som jeg altså også har skrevet på ønskelisten. Jeg synes nemlig, det er så mega fint, og det har vi faktisk fået to stykker af. Fra min storebror og min lillebror. Så vi bytter altså lige det ene sæt her, og så tænker jeg lidt, at jeg finder noget andet sanse legetøj at bytte det til. Det tror jeg seriøst, Elina hun ville elske. Her er der altså også et Dagmar-kors i en halskæde. Det fik Alma også, og det er bare den helt gode, klassiske gave. Jeg synes simpelthen, det er så mega fint, det her. Hun har altså også fået lidt flere smykker, og det her søde, lille smykkeskrin med hendes navn indgraveret. Så tror jeg faktisk, at den her, den kunne spille musik. Jeg ved ikke lige, hvordan.
Ej, det er altså ret cute. Og så et lille armbånd her, der også er mega, mega fint. Med sommerfugle og blomster på. Meget sødt det her. Og virkelig, virkelig fint. Så er der også lige lidt bolche her, hvor der står dåb på. Og så fik vi altså også noget fra Royal Copenhagen. Nu skal jeg lige pakke ud til jer og vise det, fordi det her det er altså også virkelig, virkelig fint. Og jeg synes især, at det her krus er så fint til en dåbsgave. Det er nemlig det her med et E på, og jeg har så også et, hvor der står L på, som jeg har fået julegave her sidste år eller forrige år, tror jeg. Og så synes jeg bare, det er mega fint, hvis Alma og Simon også har deres krus med deres forbogstav på. Jeg ved ikke, det synes jeg bare er en virkelig, virkelig fin gave. Så det har hun altså også fået og kan gemme i mange år. Jeg ved ikke helt sådan, om jeg selv skal tage det i brug og sætte op i skabet, så vi ligesom kan bruge det, i stedet for at det bare sådan ligger i kassen og venter. Men hvis vi rykker videre, så har hun simpelthen også fået den her blæksprutte, som jeg havde skrevet på ønskelisten. Jeg synes nemlig, at den her den er genial. Den kan bruges helt fra de er 3 måneder til 5 år, skriver de. Og så har den ligesom sådan 4 forskellige indstillinger, så både når baby ligger ned og sådan baby, så kan man indstille den til, når baby kan kravle, så kan den nemlig sådan gå rundt på gulvet, så man ligesom kan kravle efter den. Jeg tror måske her kan man se, hvad der ligesom er meningen. Den kan bruges til, når de ligger på maven, til når de sidder, til når de kan kravle, og så kan de ligesom sådan også danse med den. Så den skal vi altså have pakket ud, fordi Alma hun synes også, at den her den ser meget sjov ud. Ellers så har vi så også fået lidt sutter her, og så sådan en lille nusseklud, hvor sutten kan sidde i den, tænker jeg altså også er mega genial til ligesom at ligge med. Så er der sådan lidt forskelligt her. Mega, mega fin. Og her har vi simpelthen også fået sådan en mega lækker hjemmestrik. Den er så sød, den her. Det går lige lidt tid, før hun kan passe den, men jeg tænker altså også, at den bliver mega lækker for hende at have på. Og så har vi også fået det her. Det er sådan noget, man kan sætte på fødder og hænder, så det ligesom sådan kan rasle. Og ellers så har vi altså også fået nogle penge til børneopsparing og sådan. I kan også get. Det er til dig alle sammen. Det var alle dine gaver. Det var seriøst så mange fine ting, vi har fået her. Så ja, nu fik I altså lige det at se. Og så håber jeg virkelig, at I kunne få lidt inspiration af det. Brug det til noget. Til jeres egen ønskeliste eller til, hvad I skal give i gave. Jeg synes i hvert fald, at vi har fået mange gode og fine ting her. Nå venner, det er altså et par timer siden sidst, og jeg har fået spist noget frokost. Tænkte jeg lige, at jeg ville gå ud og tjekke til det tøj, jeg havde lagt ud tidligere. Jeg fik også lige lagt en ting mere herud siden sidst. Hold da op, sikke det blæser, hva'? Det er seriøst vildt, hvordan det gule bare forsvinder. Prøv lige at se den her. Der var seriøst en kæmpe gul plet lige her. Og de her bukser, der er heller ikke noget på mere. Men du sådan flod lidt rundt, føler jeg. Altså, kan I godt se, der er ikke noget at se. Okay, her er der lidt. Og mit grå joggingtøj, der er heller ikke noget. Det er altså bare et trick, der virker det her. Kan vi lige tage det hele med ind, og så smider vi det lige til vask. Fordi det skal stadigvæk lige have en tur i vaskemaskinen. Skal I lige se, hvad der er blevet leveret her hos os? Det her det er altså nice. Se lige engang, hvad der står herude. Det er altså en kasse fra HelloFresh, som vi lige skal have indenfor. Så er der i hvert fald kommet måltidskasser her. Og hvis der er en ting, der er nice i en børnefamilie, så er det nemme løsninger, og det er måltidskasse i hvert fald. Det har vi simpelthen kun været glade for. Så skal vi lige se, hvad jeg har valgt for nogle opskrifter til den her gang. Pastaer, og hvad er det her? Oksekødsbål og sprød barbecue kylling. Det hele det kommer jo i de her poser, inddelt med de forskellige ingredienser. Jeg bestilte HelloFresh igen til efter sommerferien, da vi ligesom skulle i gang med hele vores hverdagsrulle her igen. Og så har vi simpelthen haft det lige siden, fordi det bare er så dejligt at have det her med ikke at skulle planlægge aftensmaden til hver uge og lave madplan, for så at købe ind og lave maden og alt det der. Det er altså bare virkelig, virkelig dejligt og gør det hele meget nemmere i hverdagen for os. Det gør også bare, at vi har sådan mere tid til børnene, og til faktisk at være på dem og lege med dem og alt det der. Fordi det her, det bare kan klikkes hjem, når de alligevel sover. Og så tager det nemlig ikke særlig lang tid lige at sidde og vælge, hvilke retter man kunne tænke sig. Og der er som altid virkelig meget lækkert at vælge imellem. Så det er bare at hoppe derind og sådan vælge, hvad man kunne tænke sig, og hvor mange personer, og til hvor mange dage i ugen. Jeg har selvfølgelig også fået en rabatkode til jer, og koden den hedder altså LM September. Og med den her rabatkode, der kan I altså spare op til 1199 kroner på de 5 første leveringer. Derudover så får I også en gratis dessert med resten af livet i de kasser, I nu måtte bestille. Så jeg lægger selvfølgelig et link til hernede i beskrivelsesboksen som altid. Og ellers så kan I sætte sådan en lille smart QR-kode ind, som I kan scanne, hvis I bare tager kameraet på jeres telefon eller på jeres iPhone i hvert fald. Hvis man ligesom går ind på den, så kan man sådan holde den op til selve skærmen her, hvor QR-koden står. Det er altså mega, mega smart. Og så kan I så klikke på det lille link, og så kommer I altså ind og får rabatten.
Simon har simpelthen lige lavet aftensmad, og det her, det er sprøde barbecue kylling. Det ser altså mega lækkert ud, det her. Simon han fik selvfølgelig lige smidt halvdelen af kartoffelmosen på gulvet, men ellers så er det her simpelthen vores aftensmad. Bare har rådet op. Det landede hernede, det hele. Hvad var det for noget? Hvor løber du hen? Skal den ned? Skal du have bastet dine tænder, skat? Nej. Jeg går lige tandbørsten klar til dig. Mor børster først, og så børster du bagefter. Ikke. Hvem er det, vi skal børste væk nu? Der. Der. Åh, oh, er Hagibaki der? Kan du åbne munden? Ej, så får vi børstet ham væk. Og den anden side. Hagibaki. Og må jeg se op øverst? Prøv at kigge op. Oi. Ej, der var Hagibaki. Der var Hagibaki. Så børster vi Hagibaki væk. Kan du sige iiii? Ja, så er der. Og den anden side. Yes. Så er din tur. Hvis I prøver at søge på YouTube efter Hagibaki, så kommer der altså sådan en video frem med Hagibaki. Lidt ligesom Kaios og Baktus, men den virker altså ret godt på Alma, vil jeg sige. Du har jo set videoen på YouTube i hvert fald med den her lille Hagibaki-figur, som sidder i tænderne. Og så virker det altså ret godt med at sige, at Hagibaki skal børstes væk, fordi så ved hun ligesom, at det ikke skal være der. Og på den måde er hun i hvert fald blevet sindssygt god til at åbne munden hver eneste gang, vi børster tænder. Uden problemer, fordi der har vi været, trust me. Så er vi klar til at gå ind og læse bog. Kan du gå ind og finde to bøger, skat? To godnathistorier, og så sige godnat til far. Så går jeg altså lige ind og putter Alma nu. Og Elina, hun ligger allerede og sover. Så tror jeg, jeg skal have ryddet op bagefter, fordi der trænger godt nok lidt over det hele i det her hus.